Her er Louise og Jakob. De glæder sig, for de skal på cykelferie. Det har de råd til, for de har ikke brugt nogen penge på at tage deres cykler til servicetjek. Så de er glade. Hvis Louise og Jakob havde fået tjekket deres cykler, var egerne blevet spændt korrekt, belastningen fra deres tunge cykeltasker var blevet ordentligt fordelt, og hjulene havde også kunnet holde til turen på de små idylliske veje. Så var de blevet endnu gladere. Så husk nu de servicetjek. Din garanti for køreglæde. I servicehæftet står alt, hvad du behøver at vide om servicetjek. Her er også en værdikupon, så du får det første servicetjek helt gratis. Og efter 4 servicetjek giver vi dig 1 års ekstra reklamationsret i bonus. Så det burde være en selvfølge, at alle tog deres cykel til servicetjek. Din cykel har 7 centrale områder, som er afgørende for din køreglæde. På et servicetjek bliver de alle grundigt gennemgået og justeret, og vi får dem alle 7 til at arbejde optimalt sammen igen. De 7 områder er bremserne, cyklens livsvigtige sikkerhedsudstyr. Kæden, det svage led, hvis den ikke holdes stram og velsmurt. Kranken, cyklens maskinrum og den hårdest belastede enkeltdel. Styrfittings, helt afgørende for cyklens og dine manøvreevne. Hjul og eger, cyklens største bevægelige dele, som kræver en helt korrekt spænding. Dæk og slanger, det kritiske kontaktpunkt med vejen. Gearene, sørg for, at du får det optimale ud af din kørsel, bør altid være korrekt justeret. Efter hver tjek føles det, som om du kører på en helt ny cykel igen, og du bliver rigtig glad. Så husk nu at tage din cykel til servicetjek. Din garanti for køreglæde.